Er der nogen, der ikke er 25 endnu? Ej, det er først nummer 30. Har du ikke taget Nej, jo, der er mere vand der. Har ikke noget vand til øjnene? Det er godt, jeg ikke har skiftet tøj nu i hvert fald. Kan du få en øl? Det har vi ikke tænkt. Har I vand? Nej. Har du vand? Fuck ja. Jeg kan se en skid, mand. Du støver. Det har ikke været så voldsomt, hvis du kom ned med det samme. Ja, den har vi også. Det skal være lidt mildere. Du kan fandme over og vente dig. Ja, det gør jeg jo. Okay. Det ser min gamle... Den kan nok ikke. Thomas? Ja? Jeg kan godt lide at gemme noget vand til øjnene. Ja, hvor oppe på skylden så. Kig op, Thomas. Smil til kameraet. Kan du bare holde øjnene? De mor er oppe og hente os. Jamen, du skal ikke gå. Bror, jeg gav ikke dig en skid. Skynd dig bare ned bagved dig, du havde ikke givet.